du med på stranden? Nej, ellers tak, det er fint. Ja, det er fint. Du ser ellers mere sådan... Jeg hader mit liv, alt er håbløst. Jeg kan lige så godt hænge mig. Agtig ud. Nej, jeg har det fint. Det er sjovt at være på ferie. Sjovt? Ja. Men hvorfor griner du så ikke? Du lyver. Du har det slet ikke sjovt. Tag nu med på stranden. Det er kun 374 meter den vej. Nej, jeg må hellere tilbage på mit værelse. Ej, altså, kom nu ud af skallen, Ruska. Du kan jo ikke sidde indespærret hele dit liv, vel? Gemmer dig bag gardiner. Får aldrig ud af en dør. Ved ikke helt, hvad det ligner. Får aldrig svarer jeg spørg. Jeg vil være træt af lejen. Det må